at den snorer lige nu, og så burde vi gerne være live. Rigtig hjertelig velkommen til jer, der kigger med. Godmorgen. Erik, kan jeg se, skriver, vil I ikke lige være søde og bekræfte i chatten, at der er lyd og billede igennem, og I kan se både mig her på den ene side af jeres skærm, og ved min side, det må være på den her side af skærmen, sidder Jan Morten Andersen. Virkelig dejligt, at du vil være med i dag, Jan Morten. Jeg taler dansk, men heldigvis, Jan Morten, du kan det norske sprog, så det vil noget. Og I kan godt, lyd og billeder er fint, kan jeg lige se, der kommer i chatten herude ved min side. Det er godt. Godmorgen. Ja. Jeg skal sørge for at vi snakker norsk, og jeg tror det skal være muligt at forstå dansk godt. Hvis nogen har store problemer, så sig fra, så kan vi også switche til engelsk. Men vi prøver med dansk-norsk til at begynde med, og så ser vi hvordan det går. Tak, Jan Morten. Det webinar, I skal se i dag, og I er kommet for at deltage i, det hedder Ny Norsk 2025 e-com-lov, stiller nye cookie-samtykkekrav, slik efterlever du dem. Og det er mig, Jan Morten, vi skal snakke om i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til, Jan Morten, at du vil være med i dag, fordi du om nogen ved, hvordan det foregår ude hos jeres kunder og alle virksomhederne i Norge. Og vi skal nok lige komme kort ind på, hvem vi er. Men før vi gør det, så skal vi lige have en lille afstemning, hvor vi lige tager temperaturen derude. Fordi Jan Morten og jeg, vi vil bare gerne lige høre, hvordan niveauet er. Fordi, do you think that you have a cookie banner that lives up to the new Norwegian cookie guidelines? Det vil jeg rigtig gerne vide, fordi så ved vi også ligesom, hvor er niveauet, hvor mange af jer kender til den nye norske e-com-lov i forvejen, og hvor mange af jer er lige lidt nye på den, bare sådan vi lige ved, hvor alt sammen er. Og Jan Morten, jeres kunder derude, hvor mange ved, at det her er en ting endnu? Nej, jeg har ikke noget tal på det, men det er ganske stor interesse rundt det. Og som personvernsansvarlig i Cortrex, så modtager jeg daglig en del henvendelser fra kundene våre, som er lidt usikre og lurer på hvad som gælder. Så det er i hvert fall registreret lidt stor usikkerhed, og det er derfor vi har dette webinar i dag, for at kanskje fjerne denne usikkerheden og give lidt kunskap om hvad som faktisk sker. Rigtig godt at høre. I forhold til det også, Jan Morten, så må jeg hellere skynde mig at sige også, at hvis I har nogle spørgsmål, så må I endelig gerne skrive i chatten og stille spørgsmål til mig, Jan Morten. Vi er her bare for at hjælpe jer i dag, for at vi alle sammen har en bedre forståelse af den nye norske e-com-lov. Og vi sender jo også slides tilbage efter webinaret. De kommer nok lige i morgen, jeg skal lige gøre dem klar. Og det samme med optagelsen af det her webinar. Så hvis der er nogen af jer, der har et møde kl. 11 sharp for eksempel, så frygt ikke. Så får I lige optagelsen og slidesen efter. Men Jan Morten, jeg har svarresultaterne, de er lige kommet ind nu, for de spørgsmål er, do you think that you have a cookie banner that lives up to the new Norwegian new cookie guidelines? Og vi har 33%, der siger ja, vi tror, vi lever op til dem. 27%, der siger nej, vi tror ikke, vi lever op til de nye regler. Og så har vi 40%, der siger, jeg er usikker. Og det er helt fair, og det er lige præcis derfor, vi er her i dag. Yep, bra. Godt. Det vi skal nu, det er, at jeg vil give et kort del med, at vi lavede nemlig en scanning af nogle norske hjemmesider hos Cookie Information, hvor jeg kommer fra. Jeg arbejder hos i København i Danmark. Og vi scannede 1000 af de mest besøgte norske hjemmesider, og der fandt vi faktisk ud af, at 86% af de hjemmesider havde compliance issues. Og ud af de 86%, jamen så var der faktisk 81%, der satte non-essential cookies før consent fra brugeren. Og det er jo meget sjovt, Jan Morten, lige med den her statistik, fordi det er jo faktisk noget af det, vi lidt skal snakke om i dag. Det her med at sætte cookies før consent, og ligesom tage udgangspunkt i et passivt samtykke, som indtil nu har været ganske ok at bruge i Norge. Ja, så som en liten sånn startup, nye e-com-loven har det vært mye snakk om, og en av de ledende advokatene på området i Norge, Vebjørn Søndersrød fra Føyen, har nylig uttalt, som det står her, at han forventer at med Datatilsynet som ny reguleringsmyndighet, så kommer cookie-reglene i Norge til å bli fulgt opp mye tettere enn hva som har vært casen frem til nå. Han sier også at risikoen ved å bruke cookies på en non-compliant måte kommer til å øke i vesentlig grad. Så det er en liten innledning til temaet. Da starter vi vel webinaret sånn på ordentlig, Yes, Lars? det er to. Så lige kort fortalt, for I lige ved, hvem der taler i dag, og introducere. Mit navn, det er Lars, og jeg kommer fra Cookie Information. Og Jan Morten, jeg er så glad for, at du vil være med. Du får også en kort intro til dig, lige om 2 sekunder.
Men cookie information, bare lige sådan I med, for hvorfor står jeg og snakker om cookies i dag, og hvorfor er jeg med Jan Morten? Jamen det er fordi, at vi laver et, synes jeg selv, rigtig godt cookie-banner-produkt til marketeren, og hvor at vi forsøger at gøre det så nemt som muligt, og sige ja tak og nej tak til cookies. Gør det nemt for dig som virksomhed, og gør det selvfølgelig også nemt for brugeren. Vi har været på markedet i 8-9 år, det er ved at være en årrække efterhånden. Nogle af de virksomheder, I ser nede i bunden af skærmen her, kender jeg måske logoerne på. Og der er jo kommet en masse nye regler, og i lang tid, Jan Morten, der har cookie-reglerne i EU, det er jo faktisk dem, vi har lægget os tættest op af, eller i hvert fald i de fleste EU-lande, og lande i Europa, fordi at de har typisk haft de strammeste regler. Så vi ved i hvert fald godt, tør jeg godt sige, hvordan vi skal leve op til den norske e-com-lov med vores cookie-banner. Så har vi også et andet produkt på hylden, der hedder Pivik Pro, som vi mergede med slutningen af sidste år, som er et rigtig godt analytics-alternativ. Og fordelen her er simpelthen bare, at der er ikke mange fordele, men en af dem er blandt andet, jeg søger i Europa, så for eksempel, da der var ballade med EU-US Data Privacy Frameworket, jamen vi var ikke rigtig ramt, fordi vores data og serverne ligger i EU, så der er jo ligesom nogle fordele ved at have en leverandør, der ligger i Europa eller i EU. Og Jan Morten Cortrick, det er jo faktisk ret for nyligt, vi har mødt hinanden, fordi I er jo digital marketingbureau og en partner, kan jeg forstå, for en masse virksomheder, right? Ja, jeg bare fik en melding at vi deler ikke præsentationen. Vi deler ikke præsentationen, det må jeg lige undskylde, det skal jeg nok lige fikse til næste. Kan I se Jan Mortens præsentation nu på jeres skærm? Der skulle gerne stå noget med Cortrick, en komplet partner. I ser den. Tak fordi I lige skriver. Ja, tak for det. Lidt kort om Cortrick. Vi Cookie Informations største partner i Norge. Men det viktigste for oss at vi skal være en komplett partner for virksomheter som aktivt benytter digitale løsninger for å nå sine målsettinger. Vi ikke noen ny aktør i markedet, vi har vært i markedet siden år 2000. Vi har ca. 1500 kunder, omsetter 120 millioner. Vi har hovedkontor utenfor Sandefjord, avdelingskontor i Oslo og Sandnes, og har ca. 85 kompetente medarbeidere. Bare veldig kort om hva vi tilbyr. Vi leverer nettsider, webapplikasjoner av forskjellig karakter, men vi jobber også veldig mye med å trekke trafikk inn på nettsiden eller webapplikasjonen. Og der det store formålet selvfølgelig å konvertere brukerne til kunder. Så vi hjelper kunden med hele kundereisen og sørger for at vi får konvertert brukerne til kunder i så stort omfang som ønskelig eller mulig. Veldig kort, kanskje dere ikke har hørt om Cortrick, men dere har sikkert hørt om noen av kundene våre. Her noen av de toneangivende kundene våre. Jeg regner med at dere kjenner igjen noen av disse, så jeg skal ikke bruke mer tid på det. Men vi går da videre på agendapunktene, Lars. Fordi vi skal nemlig først og fremmest lige snakke om, hvad det for en norsk cookie-lovgivning, vi kommer fra, eller cookie-regler retter. Der ikke en cookie-lovgivning, der nogle cookie-regler i hvert fald. Hvad det, vi kommer fra, og hvad de nye ændringer, der sker her i 2025. Så skal vi selvfølgelig snakke om, hvem omfattes af de her nye ændringer, og hvornår kommer ændringerne. Og så der jo noget helt grundlæggende spørgsmål så, jamen, hvordan lever vi op til de nye ændringer? Det er jo også det, mig og Jan Morten kommer til at tale rigtig meget om i dag. Og så giver vi lige kort et bud på nogle af de typiske fejl, vi ser hos dem, der sætter deres cookie-banner op, sådan at I ikke falder i dem, og dermed så let som muligt bliver compliant. Og så skal vi lige til sidst snakke blandt andet om noget Consent V2, og vi skal også lige snakke om noget personværnssikkerhed og analyse. Yes. Præsentationen, undskyld Jan Morten, jeg kan se, at præsentationen forsvinder hver gang jeg får ordet. Kan du se, Erling? Ja. Så det vil sige, når jeg siger noget, så er der problemer. Men Jan Morten, skal vi ikke bare lige kigge lidt på dine slides, fordi det passer jo egentlig meget godt til næste budskab her. Ja, vi kan gøre ja, for det jeg tenkte, bare for å, som en liten start, for å sikre at vi alle har et fælles fundament i forhold til hva cookie-reglene så skal jeg kort forklare det. Cookie-reglene oppstod i EU i 2002, og da i form av e-privacy-regulativet. Og den korte forklaringen på hva e-privacy det et regulativ som styrer eierskapet til personopplysningene. I 2018 kom GDPR, som mer kjent, som styrer behandling av personopplysningene. Dette var det som skjedde i EU. I Norge så ser vi at e-com-loven faktisk kom i 2003 med den kjente cookie-paragrafen, paragraf 2.7b, som styrte bruken av cookies. E-com-loven forvaltes for øvrig av Nasjonal kommunikasjonsmyndighet, også kalt NCOM.
Personopplysningsloven kom i 2018 mer eller mindre en direkte oversettelse av GDPR. Den forvaltes av Datatilsynet, og vi ser at det er en stor konflikt mellom ekomloven og personopplysningsloven. Den konflikten har medført at borgere i Norge har hatt et betydelig dårligere personvern enn borgere i EU-landene. Men så skjer det ting. I 2024 kommer endelig e-privacy fra EU. Jeg har hørt om denne siden 2018. Nå er den endelig på plass, og den er implementert i Norge i den nye ekomloven som nå er vedtatt i Stortinget. Den blir implementert i 2025, og cookie-paragrafen nå heter 3.15. Den nye ekomloven gjør at det nå er perfekt harmoni mellom ekomloven og personopplysningsloven. La oss nå se på den nye ekomloven helt konkret. Den 15.11.2024 ble forslag til ny ekomlov vedtatt i Stortinget. Den gamle cookie-paragrafen, altså 2.7b, er erstattet med 3.15, og den er såpass kort at den kan vi lese opp i sin helhet. Det 3.15 sier, det er ikke tillatt å lagre eller skaffe seg tilgang på opplysninger i sluttbruker eller sluttbrukers kommunikasjonsutstyr uten at den aktuelle sluttbrukeren eller brukeren er informert om blant annet hvilke opplysninger som behandles, hva er formålet med behandlingen, hvem behandler opplysningene, og uten at den aktuelle sluttbruker eller bruker har gitt sitt samtykke. Og så kommer hovedpoenget. Samtykke skal oppfylle kravene til samtykke i personvernforordningen, altså GDPR. Og det er derfor man har nå en veldig godt samspill mellom ekom og GDPR eller personopplysningsloven. Så samtykke skal altså oppfylle kravene til samtykke, akkurat som GDPR sier. Og da har man full harmoni. Og det er verdt å merke seg at Nkom ikke bryr seg om cookiene behandler personopplysninger eller ei. Så lenge det er cookies som ikke er strengt nødvendige, så skal man innhente et eksplisitt samtykke. Under her så ser dere en lenke også om dere ønsker å lese mer om det vedtaket som Stortinget fattet. Når implementeres den nye loven? Da Lars og jeg startet å planlegge dette webinaret, så pekte alle på 1.1.2025 og mente at det var høyst sannsynlig at da ble loven implementert. Så ser vi litt hva Eva Jarbekk, som er en toneangivende personvernadvokat, sier. Hun sier at loven er vedtatt, og det ryktes at den skal tre i kraft 1. januar. Dette sa hun for en halvannen uke siden. Hun synes nå kanskje at dette burde vært bekreftet fra myndighetene, og om man ikke har bekreftet det, så må det utsettes til 1. juli. Det er ikke bekreftet. Jeg har snakket med Jan Santrø, som også er en toneangivende teknologiadvokat, som sier at det har vært snakk om 1.1., men han tror ikke så mye på det, og da er alternativene 1.5. eller 1.7., hvor han kanskje tror at sistnevnte er mest aktuelt. Hvorfor 1. februar, 1. mars, 1. april ikke er aktuelt, det vet jeg ikke årsaken til. Men vi får bare vente og se hva som skjer. Loven er vedtatt, og den er under implementering. Så det er det vi kan si om den saken akkurat nå, men vi skal holde dere oppdatert så fort vi vet noe nytt. Hvem omfattes av endringene i ekomloven? Du omfattes av de nye reglene dersom du benytter andre cookies enn de som er strengt nødvendige og ikke innhenter samtykke i dag. Mange bruker i dag cookies som ikke behandler personopplysninger, og i henhold til eksisterende regelverk så er det da ikke behov for å innhente samtykke lenger. Nå strammes det inn. Det er kun cookies som er strengt nødvendige som ikke krever samtykke. Hvis du i dag benytter passivt samtykke som behandlingsgrunnlag, så må du også endre måten du arbeider på. Og passivt samtykke, det er hvis man da for eksempel peker på det den gamle cookie-paragrafen 2.7b sa, velg innstilling i browser for å gi samtykke til bruk av cookies. Det er ikke lenger tillatt. Noen bruker cookie-baner som er sånn, vi bruker cookies, trykk greit for meg, og lignende. Det er heller ikke innenfor lenger, det må man oppdatere. Noen har valgt å ikke forholde seg til GDPR-lovgivningen i det hele tatt. Det skjer jo ikke noe uansett, og det har man jo hatt rett i. Det har ikke vært noe tilsyn i Norge, og det har vært veldig uklart hvem som skulle eventuelt gjennomføre tilsynet, om det skulle være Datatilsynet eller Nkom.
Og noen sier jeg trenger opplysningene for å drive markedsføring. Det vil også endre seg. Det er verdt å merke seg at disse reglene er til for å styrke personvernet, ikke for å styrke virksomhetens behov for å drive digital markedsføring. Ja. Så Lars, dere i Danmark, dere har jo hatt strenge cookie-regler Det må man lenge. sige. Jan Morten, du får lige fornøjelsen af at næste lidt på slidesene for mig, for en sikkerheds skyld, for det ser ud som, selvom at mig og Jan Morten har testet alt af i lang tid inden, så sker der jo en gang imellem det til webinar, at det er jo live. Det er det. Ja, det jeg skal si, dere i Danmark har levd med strenge regler lenge, og hvilke råd og erfaringer har dere til oss i Norge? Ja, det er et godt spørgsmål, Jan Morten. Altså noget af det allervigtigste jo, vi har jo ret tidligt, den fortolkning, kan man sige, heldigt og uheldigt for Danmark, er, at vi har jo kørt efter den fortolkning, der har været gældende i de fleste EU-lande i lang tid for cookie-reglerne, og de er noget strengere, og det betyder blandt andet, at vi ikke bare har kunne sige passivt samtykke, det er okay. Det er til gengæld rigtig fedt, hvis man har marketing, ligesom jeg gør, hvis at du kan få så meget data som muligt, for det betyder, at du kan få nogle bedre marketingresultater. Og Jan Morten, for bare lige at komme kort ind på tilbage til slidesene, nemlig hvorfor skal vi overhovedet løbe op til det? Jamen, udover at vi tænker fedt med mere data, jamen, du får faktisk bøder, eller har en risiko for at få bøder og påbud fra datatilsynene i de forskellige lande, hvis ikke du lever op til det. Det vi set i rigtig mange andre lande i EU, inklusive rigtig meget Danmark. I Skandinavien generelt, særligt Danmark og Norge, plejer vi at være ret meget foran af vores, begge de landes datatilsyn, plejer at være ret fremme i skoene. Så selvom at Norge indtil nu har kørt med deres passive samtykke er okay løsning, hvad angår cookies, jamen datatilsynet i Norge har faktisk været ret meget fremme i skoene, når det for eksempel kom til den store Meta-sag. Vi skal ikke gå ind i den her, men det I bare skal vide, det er, at Norge ligesom satte fokus på Meta, og så kommer EU bagefter og siger, at Norge har faktisk en rigtig væsentlig pointe her, så der er faktisk blevet lavet en ret stor ændring for Metas, en juridisk ændring på, hvordan man ser på personlig annoncering i forhold til Meta. Og i Danmark, det andet eksempel her, især på den anden side af slidet, i Digitaliseringsstyrelsen, vi har set rigtig mange tilfælde i sidste år, hvor der blev lavet en stor scanning af 11.000 danske hjemmesider, hvor Digitaliseringsstyrelsen lige sender et brev til alle virksomhederne og siger, I har noget, der ikke lever op til vores til lov. Lars, der står en melding her om at det ikke er præsentation så nå. vi heller ikke præsentationen nu. Heller ikke nu. Eller nu for eksempel. Kan I se præsentationen på skærmen lige nu? Vil I lige bekræfte her med Jan Mortens view her? Om I alle sammen kan se præsentationen. Det håber vi lidt, Jan Morten. Der er præsentationen. Det er godt. Ja. Godt. Super. Jamen, fordi de her regler her, jamen, det er jo egentlig en af årsagerne til, at vi skal leve op til dem. Og i Norge, siden datatilsynet, Jan Morten, det har du sikkert også en holdning til, siden datatilsynet i Norge er så fremme i skoene, så vil jeg ikke blive overrasket, hvis datatilsynet i Norge, i kraft af den nye e-com-lov, også begynder at kigge på, overholder de norske virksomheder rent faktisk den norske e-com-lov? Og hvis ikke... Ja, det er varslet at Datatilsynet kommer til å undersøke dette her og gjøre analyser, og også eventuelt komme med korrektiver og i værste fall bøter. Så det blir tilsynssaker i Norge i 2025, det er jeg ganske sikker på. Ja, det er præcis sådan, vi ser det. Nå, i forhold til så i nogle af de andre EU-lande, der man ligesom så begyndt at skulle fortolke på GDPR og fortolke e-Privacy Directive, hvad betyder det for cookies? Jamen i andre lande, hvor cookie-reglerne er blevet strammet til det, vi nu oplever i Norge, jamen der havde vi jo så 100% data før, vi kunne indsamle igennem vores cookies, som vi kunne bruge til f.eks. marketingformål, og dermed forbedre vores annonceringsresultater. Men det vi typisk har set i de lande, hvor at nu kører vi altså samme, nu kommer Norge altså til at være ligesom Danmark for eksempel, jamen der ser vi typisk, at når der bliver sagt nej til cookies, og det er så let at sige nej til cookies, som det nu bliver i Norge, når man skal sætte sit cookie-banner op på en compliant måde, jamen så vil I formentlig opleve et nyt problem, og det er et datatab. Og det datatab betyder jo, at man kan få dårligere resultater. Og næste slide, Jan Morten, fordi de her konsekvenser, det gør jo, at I får nok mindre data, så I kan se jeres backends, uanset om I er e-commerce eller hvilken slags virksomhed, B2B, hvad I nu er. Det betyder mindre data inde i vores ads, som gør, at algoritmen er dårligere til at finde de rigtige målgrupper, og det betyder jo så, at det bliver dyrere på annoncekronen at købe de samme kunder eller de samme leads, hvilket gør, at det bliver jo egentlig bare dyrere at blive norsk virksomhed.
man kan sige, det gode er jo så, at alle norske virksomheder, Jan Morten, de er jo i samme båd nu, fordi lovændringen kommer med det samme, eller når den så først kommer, jamen så er vi jo alle sammen i samme båd på en eller anden måde. Og der er jo forskellige måder, og det er jo sådan noget, Jan Morten, I er rigtig god til med Cortex. Hvordan får vi så mere data på en compliant måde? Og en af måderne blandt andet, det er igennem Pippi Pro for eksempel at bruge det er rigtig svært at sige, anonymous tracking funktionen. En anden måde er for eksempel, at man kan sætte server-side tracking op, lave et rigtig next level setup med en masse rapportering, så er der jo sådan noget som Consent V2, Jan Morten, det kommer vi også lige kort ind på i dag. Så der er flere måder, hvordan I kan få mere af det her datatab tilbage på den lange bane, og det skal vi allerede begynde at tænke på nu. Det vil vi i hvert fald anbefale jer. Så kort sagt, undgå dårlig PR ved bare at leve op til den nye norske e-com-lov, fordi jamen, hvis I er compliant, jamen, så kommer det norske datatilsyn jo ikke at sige noget. Og i øvrigt, hvis I sætter det op på en god måde fra start af, og bruger et godt cookie-banner, og laver en rigtig god opsætning, Consent V2, for eksempel server-side tracking, jamen så vil I nok heller ikke opleve lige så en stor nedgang i jeres marketingresultater. Og så plejer det jo også at se ret godt ud, når man som brand og som hjemmeside har styr på cookies og viser sit cookie-banner, ligesom alle andre hjemmesider. Det kommer de norske forbrugere jo nok også til at forvente endnu mere på sigt, at tingene ser sådan ud. Så kort fortalt, nu er vi altså tættere på i Norge, mere end nogensinde før, at cookie-reglerne i de fleste EU-lande er de samme som dem i Norge. Så det virker jo helt naturligt, Jan Morten, at vi lige skal snakke om, hvad er det for nogle principper, hvis vi kigger på e-privacy og GDPR, hvad er det for nogle 7 principper, vi kan udlede af, hvordan I skal sætte jeres cookie-banner op. Dem tager vi lige her. For først og fremmest, så har vi brug for consent nu, til at sætte ikke-essentielle cookies. Det vil sige alle andre cookies end dem, der er strengt nødvendige for websitets funktionalitet. Det er nummer 1 princip. Nummer 2 princip, vi skal følge, det er, at de brugere, der besøger hjemmesiden, de skal kunne give deres samtykke klart, clear, informed, og det skal være frit afgivet. Og det er jo faktisk en af de her ting, som Norge indtil nu, kan man sige, lidt har været anderledes med, at hvis man bare har sat nogle passive, præcis punkt nummer 3, nemlig pre-tick boxes or assumptions of consent are not valid. Det er jo ligesom den store ændring i Norge nu med e-com-loven. Så det vil sige, at vi skal altså ud over ikke at pre-ticke boxes, så skal det også være nemt for brugeren at opte ud eller trække samtykket tilbage, lige så nemt som det var at give consent. Vi skal lige se på et eksempel på det senere, Jan Morten. Vi har et par cookie-banner med, sådan at I ved, hvordan det ser ud i praksis. Og så skal vi selvfølgelig give information om, hvilke cookies bliver sat på hjemmesiden. Alle slags cookies, det skal være givet i et plain language, og det er jo selvfølgelig et abstrakt begreb. Og der er det jo blandt andet derfor, man har en CMP eller et cookie-banner som for eksempel vores, fordi vi snakker jo med jurister og finder ud af, hvad er plain language, som datatilsynet synes er okay. Så skal du ud over det gøre det rigtig nemt og accessible for dine hjemmesidebesøgende, at de kan ændre deres cookie-præferencer, uanset hvilket tidspunkt de har lyst til at gøre det på. Og det sidste princip her, det er, at du skal gemme dine samtykker fra dine brugere. Så det vil sige, at hvis det norske datatilsyn kommer, jamen så skal du have en lang liste af alle de samtykker, der er blevet givet. Og Jan Morten, hvis du har besøgt cookieinformation.com, så skal vi jo lige præcis kunne vise, jamen Jan Morten, han har sagt ja til strengt nødvendige cookies, han har sagt ja til funktionalitetscookies, men han har ikke sagt ja til statistik-cookies og marketing-cookies. Og hvilket tidspunkt skete det lige præcis på vores server på? Det skal du kunne vise til datatilsynet. Og det er derfor, at man ikke sidder og laver cookie-banner manuelt selv, fordi det at automatisere alt det her, det er jo derfor, du så betaler for eksempel de der 5 euro om måneden, altså det kommer ind på prismodellen eller andet, men bottom line, det er jo derfor. Så hvis I gerne vil læse mere om det her, hvordan er EU's cookie-regler, så har jeg lagt nogle links herinde i slidesene. Slidesene sender vi som sagt ud efter webinaret, så der kan I ligesom lige dykke ned, hvis der er noget, I er nysgerrige på. Og Sion har et rigtig godt spørgsmål. Hvis man har Cookie Informations løsning, er man så dækket af den nye lov? Det korte svar er, ja, du har alle forudsætninger for at leve op til den nye lov med Cookie Informations løsning. Men det er klart, Jan Morten, vi skal nemlig lige se på et eksempel senere, fordi der er forskel på, hvordan man kan sætte sit cookie-banner op. Men hvis du bruger vores helt standardopsætning og lige sætter nogle ting op og sikrer, at du ikke sætter cookies før samtykke, jamen så er det rigtig nemt faktisk. Og det er blandt andet noget af det, Jan Morten i hos Cortex er god til, at hjælpe jeres kunder med at sætte cookie-banneret rigtigt op, så det lever op til den nye norske e-com-lovgivning. Det er også derfor, vi står her i dag. Yes. Næste slides, fordi lad os lige se, så helt konkret, hvad skal du gøre for at leve op til EU-cookie-reglerne?
du burde nok lige lave et lille cookie audit. Tjek, hvilke cookies sætter du på din hjemmeside. Det har vi et værktøj, det vil jeg lige vise super kort senere. Og så skal du lige finde ud af, hvad er det for nogle cookies, du har på din hjemmeside, som er strengt nødvendige, og hvad for nogle kræver brugernes consent, samtykke. Vi får et spørsmål her fra Alf Otto. Hva eksempler på nødvendige cookies, språkreferanser, dark mode? Altså strengt nødvendige cookies de cookiesen du må ha for at nettstedet overhovedet skal fungere. Rett og slett, altså, så det jo en liten gråzone her, men definisjonen hvis du ikke kan operere nettsiden uten denne cookien, så den teknisk nødvendig. Det helt korrekt, Morten. Og et andet eksempel, igen, hvis du har en content management platform, Alf, jamen den hjælper også rigtig meget dig med at placere i de rigtige spande, hvilke cookies er strengt nødvendige, og hvilke er funktionelt nødvendige. Det hjælper en CMP der med. Det lige præcis, hvor man har sådan. Ja, og cookie information kategoriserer jo også disse cookiene, så man får god hjælp der i praksis. Et andet spørsmål her også, hvilke cookiebanners til nettsider godkendt? Du kan jo si litt om det, men de aller fleste mest kjente cookiebanner jo godkjent, eller har mulighet for å levere løsninger som blir godkjent. Yes. Så i hvert fald, for at vende tilbage til præsentationen her, når du først har lavet dit cookie audit, så er du ligesom godt på vej. Og det kan du også gøre helt gratis ved at oprette en gratis trial på vores hjemmeside, så kan du få sådan en lille visning af. Det er ikke fordi, du behøver at blive kunde hos os, hvad det er for nogle cookies, du har på hjemmesiden, om du lever op. Så, når du så først har gjort det og fundet ud af, hvad for nogle cookies har du, jamen så skal du informere dine brugere om den cookie-brug, du har. Fordi du har jo formentlig andet end strengt nødvendige cookies, og så skal du have et cookie-banner. Det har vi alle sammen nærmest. Og du skal gøre det nemt, og det er rigtig vigtigt, det her med knapperne. Accept all, reject all, manage preferences. Brugeren skal have mulighed for at vælge, hvilke cookies vil jeg gerne sige ja til, og man skal have mulighed for at acceptere og rejecte alle cookies. Så skal vi forklare, som vi sagde før, det her med, hvad er det for nogle cookies vi bruger. Vi skal inkludere information om de her tredjeparts cookies vi bruger, og hvornår bliver cookiesene sat, hvordan bruger din virksomhed det data. Igen, det hjælper en content management platform der med. Og så punkt 4, Jan Morten, hvis du lige hopper på næste slide, så skal brugerne jo nemlig have mulighed for at trække samtykket tilbage. Og det skal være rigtig nemt for dem at ændre samtykket et anytime, og så skal du som sagt gemme de records af consents, der ligesom er blevet lavet på din hjemmeside. Så er du rigtig godt på vej til at leve op til de europæiske cookie-regler, og dermed den nye norske e-com-lov. Yep. Og så spørger Thor her om den nye e-com-loven også gjelder uthenting av informasjon. Altså alle form for uthenting av brukeren eller informasjon fra brukerens utstyr. Og det har jeg ikke rett og slett satt meg inn i. Vi har fokusert på det med å ha med cookies, men jeg vil tro at det gjelder all form for informasjon man henter ut. Så det liksom litt over på andre ting enn det vi jobber med, men det vil nok bli klargjort etter hvert. Men jeg tror at det gjelder alt. Det vil jeg også tro, Jan Morten. Og jeg vil lige skynde mig at sige som bisætning her, Jan Morten og jeg er jo ikke jurister, så I skal endelig ikke til det her som juridisk rådgivning. Det Jan Morten og jeg prøver at give jer i dag, det er vores forståelse som marketeers og som mere tekniske brugere, hvordan vi forstår de nye cookie-regler, og hvordan I kan efterleve dem. Så hvis du gerne vil have svar på det her spørgsmål, så er en jurist nok allerbedst bud, hvis du er 100% sikker. Og i sidste ende, så er spørgsmålet, hvordan fortolker Datatilsynet i Norges jurister de nye regler? Det er jo det hele kommer an på. Og der er jo ikke nogen sager, vi kan tage udgangspunkt i nu, så for nu må vi ligesom antage nogle af de ting, vi ser i paragraferne, eller nogle af de andre ting, vi har set i EU, når der er kommet noget lignende. Yes. Så Jan Morten, her har vi jo et cookie-banner. Og hvis du sætter det her cookie-banner op i Danmark, det er et cookie information cookie-banner, det her det er fuldstændig standardopsætning, hvis du bare sætter op, så vil den se nogenlunde sådan her ud. Og det vi skal lægge mærke til her, er, at vi fortæller brugeren i cookie-banner, bare lige for at forklare kort, hvad der sker. Jamen, vi forklarer, hvad bruger vi cookiesne til, hvorfor sætter vi dem, og du kan nemt som bruger ændre dit samtykke, uanset hvad. Derudover læg mærke til, at de pre-tickede bokse nede i bunden, dem har vi jo ikke. Det er kun de strengt nødvendige cookies, der er tikket af nede i bunden. Og de 3 andre slags cookies, de funktionelle, de statistiske og de marketing cookies, de er ikke tjekket af. Og hvis jeg var jer derude, jeg tænker, nu vil jeg gerne gå med livrem og seler og være compliant,
så vil jeg nok ændre mine knapper til at hedde Decline All, den ene knap, som den hedder her, og så vil jeg kalde den anden knap Accept All. Og det er ligesom for at være, igen, vi skal huske, vi skal gøre det lige så nemt for brugeren at acceptere cookies, som at decline dem. Og jeg tænker, ved at bruge konsekvent terminologi, er vi jo fuldstændig så eksplicit, vi kan være. Og en anden ting, Jan Morten, der er ret spændende, og det er spændende, hvordan hvis man satte det her cookie-ban op til det norske datatilsyn, hvad ville de sige? Fordi jeg kunne forestille mig i Belgien for eksempel, i det her eksempel, jamen der vil det belgiske datatilsyn, der har nemlig været en sag, der vil de måske kalde den dark pattern, at decline all-knappen, den er grå, men læg mærke til, at der er en blå ramme, altså en blå border, rundt om decline all-knappen. Fordi vi har for eksempel prøvet det her cookie-ban af for det danske datatilsyn, og de synes faktisk, at det her det er okay, fordi at der er den blå ramme omkring. Og så er spørgsmålet så, vil du være livrem og seler, compliance, eller vil du som marketeer gerne have mest muligt data? Altså det er jo klart, Jan Morten, når vi har en blå OK-knap her, og den anden knap er lidt anderledes, så vil du nok være mere tilbøjelig til at klikke OK som bruger. Ergo, som virksomhed får du nok en større mængde data. Det danske datatilsyn har som sagt OK for det her eksempel, for eksempel. Så vil den gå i Norge, ikke? Altså, det vil den nok. Ja, Datatilsynet har ikke vært så tydelig i Norge, men det kommer sikkert noe rundt det. Men vi vil jo følge opp det, og det vi har levert frem til nå, mener jeg er innenfor den tolkning som har vært frem til nå. I hvert fall så får vi se om de endrer syn på det fremover. Det. Her er et eksempel på hvordan vi selv har gjort det. Kanskje vi burde hatt en rød ramme rundt avvis alle-knappen. Det kan hende, vi skal se litt på det. Men altså et godt spørgsmål her også, Jan Morten, til det slide med eksemplet her for Qualtrics, det vil jo være faktisk, fordi hvis de havde lavet knappen grøn, så 100% at det ikke var gået det her cookie-banner. Ja. Men fordi rød er jo typisk ellers en knap, vi forbinder med stop eller noget negativt, jamen det kan sagtens være, hvis du prøvede det her cookie-banner af for det norske datatilsyn, så vil de sige, det er faktisk okay, fordi I notcher ikke, når et grå og rød er sådan nogle farver, mennesker normalt forbinder med noget andet. Og det her begreb, eller det vi snakker om her, det er noget, der hedder dark patterns. Altså er det en dark pattern, eller er det ikke? Og Jan Morten, som min forståelse er, at det er det ikke. Og det er jo ligesom sådan noget, man ligesom skal gøre op med sig selv som virksomhed. Altså hvor meget med livrem og seler går vi? Fordi Jan Morten, man kunne principielt også lave sine cookie-banner-knapper om bare til 2 sorte knapper, eller 2 røde knapper, eller et eller andet. Og så vil der i hvert fald under ingen omstændigheder være noget som helst at komme efter. Så det var bare lige en kort introduktion til det her med, alt efter hvilket land vi er i. Også i EU er de datatilsyn nogle gange uenige om, hvad er okay og hvad er ikke. Så igen, kort fortalt, hvis vi vil være helt compliant, afvise alle, godkende alle cookies, lave begge knapper her i den samme farve, og husk ikke at pre-tick box nede i bunden, og så fortæl meget eksplicit, ligesom Qualtrics også gør her, hvad bruger vi alt jeres data til, og hvordan bliver det brugt, og så næste slide, Jan Morten, så skal vi nemlig lige huske at have den her menu her, og den viser alle de cookies, som hjemmesiden sætter, hvad bliver de brugt til? Så for eksempel, hvis Google har en cookie, jamen, hvad bliver den brugt til? Hvor kan jeg læse om Googles data responsibility site og policy, altså link til den? Og det er blandt andet derfor, man har en consent management platform. Det er netop for at automatisere meget af det her, så du ikke skal sidde som virksomhed, som slutbruger og sætte alt det her op manuelt. Godt. Det var lige en kort indflyvning til cookie-banner. Hvordan skal det så se ud, for at vi kan leve op til den norske e-com-lov? Ja, så har vi et par spørsmål her, Lars. Spørsmål fra Arild. Hvilket av alle typer nettbutikker vil omfattes av dette regelverket? Ja, det vil i prinsippet det. For nettbutikkene, altså de som bruker cookies i nettbutikken, blir omfattet av dette regelverket. Annen håndtering i nettbutikken, altså kundedata, navn, ordre, altså leveringsadresser og sånt nå, det styres av GDPR i sin alminnelighet, og har sånn sett ikke noe med det vi snakker om her. Det som da ikke har med cookies å gjøre, det skal man da redegjøre for i personvernerklæringen i henhold til GDPR. Og for eksempel det å innhente data, hvis jeg gjør en bestilling i en nettbutikk, og at nettbutikken da må innhente mitt navn, min adresse og så videre for å kunne gjennomføre leveransen, det kan man gjøre, og det har ikke noe med nye e-com-loven å gjøre. Da har man jo et berettiget interesse som et behandlingsgrunnlag for det, men det skal man opplyse om i personvernerklæringen. Så er det et spørsmål om innloggede sider, og det er alltid et lite problem. Sånn erfaringsmessig sett fra min side,
så kommer man gjerne inn på en side. Man gir samtykke til domenet, og så skal man etter hvert logge inn. De aller fleste cookiene de befinner seg på forsiden eller på de første sidene man beveger seg på nettsida. Det er sjelden man har nye cookies som kommer bak innlogging. Slik at i de aller fleste tilfeller så mener jeg at det er tilstrekkelig med å ha samtykke på forsiden. Hva tenker du, Lars? Det er et rigtig godt spørgsmål, Jan Morten. Inden jeg lige svarer på det, så kommer der et andet rigtig godt spørgsmål i chatten faktisk. Både Lise og Øjvind snakker om det her med, hvis man klikker, vi har kaldt OK, det eksempel, vi så på cookie-banneret før, bare lige for at involvere alle, jamen så vi et eksempel, hvor der stod OK på den knap, hvor jeg også sagde, at den kunne acceptere alle. Og som Øjvind rigtig fint pointerer her, så siger han, det er jo lidt uklart faktisk, hvad sker der, når du trykker OK? Accepterer vi alle, eller accepterer vi kun strengt nødvendige cookies? Det er en vild god pointe, Øjvind. Og det er der også derfor, at både Jan Morten og jeg anbefaler, at du kalder det for acceptere alle, ligesom Kortryk også har gjort i deres cookie-banner. Igen, det var bare for et par eksempler for ligesom at sige det her med, hvorfor, hvordan skal det her cookie-banner se ud? Hvordan kan det se ud? Fordi helt enig med jer begge, Lise og Øjvind, at brug acceptere alle, brug den terminologi, eller godkende alle. Der burde ikke være nogen tvivl om, hvad det betyder. Ja, Jan Morten, skal vi hoppe lidt videre i slides også lige for at holde tiden, nemlig fordi vi har en masse andre spændende ting. Jeg hopper lige tilbage her. Fordi vi kan gå tilbage etter hvert og svare på litt av spørsmål og sånn etter hvert. Præcis. Hvis der er nogle enkelte spørgsmål, vi ikke lige når forbi i løbet af webinaret her, så skal Jan Morten og jeg nok følge op med jer efterfølgende. Vi kan ligesom se spørgsmål, jeg har stillet og ligesom sikre. Fordi Jan Morten, vi skal snakke om common cookie mistakes, og det er nogle af de typiske fejl, vi ser hos både Jan Morten ude hos jeres kunder. Jeg har også selv siddet på Digital Marketing-bureau. Jeg har også set rigtig mange af de fejl, der dukker op her. Lad os bare lige tage dem kort fra en ende af, Jan Morten. Fordi det, I også ser rigtig meget hos jeres kunder, eller dem, der kommer til jer, før de får sat et cookie-banner op af jer, det er, at cookiesne bliver sat, før der er givet consent fra slutbrugeren. Det er jo en meget typisk fejl, og den er okay for nogen, okay nem at rette det, blandt andet derfor, man har et bureau for eksempel, eller man har et Google Tag Manager sat op, hvor man er sikker på, at man tilbageholder cookiesne før samtykke. En måde, man kan forhindre det her på også, det er at være ret eksplicit inde i jeres virksomhed om, hvem er det, der har ansvaret, når der bliver installeret et nyt værktøj på hjemmesiden. Og nogle gange så sker der det, at en ikke-webudvikler med god intention installerer et lille plugin i WordPress, så bliver der lige pludselig sat en ny cookie, men det ved dem, der har sat cookie-banneret op, ikke noget om. Så det er ret vigtigt, altså en god tommelfingerregel herfra, det er i hvert fald at beslutte for internt i jeres virksomhed, hvem har ansvaret for cookie-banneret, og når der bliver installeret nye værktøjer på jeres hjemmesider eller i jeres annoncering. Noget som vedrører hjemmesiden. Der er det noget nemmere at forhindre den her fejl, eller i hvert fald fået noteret, at vi lige skal have ændret noget i vores opsætning. Så er der det her, Jan Morten, med, når at du ikke får connected din platform og bruger med de cookies, der bliver sat, og det hænger lidt sammen også med, hvilken rækkefølge loader dine cookies i. Fordi du kan risikere det, at hvis du loader dine cookies i en uhensigtsmæssig rækkefølge, jamen så det data, du ellers skulle bruge til din markedsføring, jamen det bliver ikke rigtig samlet i en samlet bucket og sendt til de rigtige annonceplatformer, og det kan skade dine marketingresultater. Så det er vildt vigtigt at være opmærksom på, hvornår du sætter de forskellige cookies, hvilket data er det, de indsamler, og at det så bliver sendt rigtigt afsted til de respektive platforme, hvor særligt marketingafdelingen er det her enormt relevant for. Og dermed også for forretningen, fordi det jo ellers koster på bundlinjen, hvis vi bruger for mange penge på vores annoncering, når vi kunne have brugt færre penge, fordi vi har mere data til rådighed. Så er der jo det her, Jan Morten, skrækeksemplet, har jeg lyst til at kalde det nede i bunden. Helt klassisk, we use cookies, okay cookie-banner. Det har nogle af jer nok set. Og der er nogle af de her cookie-banner, hvis man går ind og tjekker, hvilke cookies bliver egentlig sat, jamen så sætter det har ingen funktionalitet, det cookie-banner. Altså det er bare et lille vindue, der dukker op, men det gør ikke noget rent teknisk. Og for at være meget eksplicit, leve op til den norske e-com-lov, så skal I selvfølgelig sikre jer, at I sætter, altså at når man trykker på jeres cookie-banner, så sker der også de ting, som I lover brugeren i forventningsafstand med brugeren i selve cookie-banneret. Så bottom line, passiv samtykke, det duer ikke, og ligesom huske at sætte de rigtige cookies i den rigtige rækkefølge. Lige hurtigt, Jan Morten, lad os bare springe kort igennem det her. Vi har et compliance check tool. Vi skal nok lige smide et link ind i præsentationen også, hvor I kan taste jeres hjemmeside ind, skyde jeres e-mail ind, og så får I lynhurtigt sådan en kort gennemgang, et lille cookie over det jeres hjemmeside. Lever I op til de EU's cookie-regler?
Og hvis I ikke gør, så kan I se den her logfil. Hvad er det for nogle cookies, I for eksempel sætter først, eller mangler et link til jeres privacy policy, eller det ene eller det andet. Så jeg skal nok lige se, om jeg lige kan klare et hurtigt link til dig her i chatten. Også 2 sekunder. Nu må jeg lige love mig alle sammen, at I ikke lige klikker ind, alle dem, der er med, for vi har ret mange seere med i dag med Jan Morten. Fordi ellers sådan vi ikke dealer så værktøjet og lægger hjemmesiden ned. Men jeg har lige lagt et link i chatten her til toolet. Så en stor anbefaling til lige at gå ind og tjekke, om jeres egen hjemmeside er compliant. Jan Morten, lad os bare hoppe videre til næste slide, fordi nu skal vi lige snakke Google Consent Mode V2. Og det er rigtig vigtigt for dig, der bruger Google annonceringsprodukter. Så det er for eksempel, hvis du bruger Google Analytics, Google Ads, Google 360, altså sådan alle de der suiter, der rimer på noget med Googles annonceringsprodukter. Kort fortalt, Consent Mode, det er ikke noget nyt, men det er noget, der lader dit cookie-banner passere nogle consent-signaler fra dit cookie-banner over til Google og sikre, at brugerens, altså det samtykke, de har givet, det bliver respekteret. Sådan at vi ikke lige pludselig gør alt muligt, vi ikke må. Og det eneste... Og dette kan man jo da, dette kan man da teste for de som er lidt teknisk interesserte i Google Tag Manager, kan man da selv sjekke hvordan det her fungerer, når man siger ja eller nej til Præcis, kort fortalt, hvorfor hedder det version 2? De har 2 nye signaler. Det er Ad User Data, Ad Personalization. Jan Morten, jeg ved også, at som standardopsætning, når I sætter cookie-banner op, så sætter I også Consent Mode V2 op. Og årsagen er også, det har vi også set, Jan Morten, både hos jer som vores partner, og også hos vores andre partnere og bureauerne derude. De er begyndt at sende det op helt standard, og det gør de, fordi at de har, nogle af dem i hvert fald, en forventning om, at Meta, de laver brugersikkert også de her parametre på sigt. Og Bing har blandt andet også, altså Microsoft Bing, at de har også deres egen version af Consent Mode. Så det er ligesom lige så meget for, og det giver jo vildt god mening, Jan Morten, I gør det for jeres kunder, ligesom at sikre, at okay, men så er vi ligesom fremtidssikret på, at vi, fordi Consent Mode hjælper der med, og ligesom når kunderne så siger nej til cookies for eksempel, så kan du bruge Consent Mode til at få noget ekstra data, du ikke ellers vil få, hvilket er vildt smart. Og det er jo en måde, hvor det er mega komplekst, det skal vi ikke gå ind i her, men der er en rigtig god grund til det. Men bottom line, hvis ikke du sætter Consent Mode V2 op, og du bruger Google Ads, så har du faktisk nogle ret store problemer, og det er de 5 bullets, vi ser på det her slide. Din remarketing virker faktisk slet ikke. Din smart bidding kampagne, de vil heller ikke fungere ordentligt. Din conversion measurement har også problemer, og også enhanced conversions. Og i særligt remarketing-delen, Jan Morten, hvis vi lige går på næste slide, er jo et kæmpe problem, fordi nu har der jo lige været Black Friday, der er julesalg. Lad os sige, du er en e-commerce. Jamen allerede i marts måned faktisk, hvis ikke du har sat Consent Mode V2 korrekt op gennem din cookie-banner, jamen så har du faktisk siden marts måned ikke kunne lave remarketing-kampagner i din Google Ads. Det er jo et kæmpe problem. Og hvis vi lige tager med næste slide, så har vi også lige et konkret eksempel på, så det vil sige grafen, hvis du har haft Google Ads og ikke sat Consent Mode op, så vil dit remarketing ordnes ind i Google Ads se sådan her ud. Så hvis nogen af jer har en marketingafdeling, og I ikke har Consent Mode op, så vil I have oplevet det her. Og det er jo et kæmpe problem for virksomheden og virksomhedens bundlinje og omsætning. Så ja, Jan Morten, der er mange grunde til at gøre det. Lige et sidste slide her, når vi snakker Google. Det her det er noget lidt andet, men lidt i samme rille som det, vi kommer fra i dag. For Google har også en EU-user consent policy, og det svarer faktisk bare til Googles fortolkning af e-privacy directive og GDPR. Og i den her EU-user consent policy, der skriver de blandt andet sådan noget som også de råd, vi har givet i dag for at leve op til den norske e-com-lov. Det er for eksempel, husk ikke at sende dine brugers data, før de har givet samtykke. Du skal ikke sætte Google cookies før consent. Husk at ligesom gøre nogle forskellige ting, der egentlig bare vedrører de her cookie-regler, som Jan Morten og jeg har gennemgået i dag. Så bottom line, du lever ikke bare op til den norske e-com-lov ved at følge de regler, som vi har listet i dag, Jan Morten og jeg. Du lever også op til Googles EU User Consent Policy, eller i hvert fald øger chancen for at leve op til alt det, de skriver heri. Så det er der om noget et incitament til at gøre det. Så her til sidst, Jan Morten, vi er nemlig også lige så stille på vej og ved at løbe tør for tid. Hvis jeg har spørgsmål, så list dem inde i chatten nu her, så Jan Morten og jeg tager så mange, vi kan nå, inden vi tager af for i dag. Men vores cookie banner for web, der har vi en 14-dages trial lige nu, som I kan bruge den her QR-kode. I kan også kigge på det efter, når som 16 uger, eller anbefale bare, hvis at I ved derude, at I har brug for et cookie banner, og så kom i gang. Fordi Jan Morten, jeg ved, I har sat rigtig mange cookie banner op. Ja, så man kan godt gå på Cookie Information side og opprette der. Man kan også snakke med oss i Cookie Information. Vi har satt opp over 500 samtykkeløsninger basert på Cookie Informations løsning, så dette har vi
litt kontroll på. Tilbudet vårt en engangskostnad på 7.000 kroner. Da setter vi opp bannere, vi implementerer et design som passer til siden deres. Vi implementerer GTM. Vi sørger for at det compliance med Consent Mode versjon 2, og vi gjennomfører en testing. Så det en engangskostnad. Den årlige kostnaden, vi skanner jo, altså løsningen skannes jo en gang i måneden. Det finnes en gratisløsning som lansert av Cookie Information nå, inntil 200 sider, maks 25 000 samtykker per måned. Det ikke mulig med testdomener, og design heller ikke mulig. Man får en standardløsning, men den fungerer godt. Hvis man ønsker å oppgradere, så har vi en betalt løsning som koster 3.180 per år, altså 265 per måned. Da skanner vi inntil 500 sider hver måned. Du har et ubegrenset antall samtykker. Testdomener tilgjengelig. Det smart for litt større kunder, for da kan vi implementere og teste i et testmiljø før vi implementerer live. Vi får en vesentlig bedre rapportering og kan følge opp samtykkerater og så videre på en bedre måte. Og vi kan også da designe bannere slik at det faktisk ser ut som en integrert del av nettsiden deres sånn fargemessig. Så Cortex tilbud. Så tenkte jeg skulle bare helt på slutten her si litt som dukket opp. Vi har snakket litt om Pivik Pro. Jan Santre har et månedlig GDPR-brev på LinkedIn som jeg anbefaler at dere følger. Men han skrev noe jeg synes var litt interessant. Dere husker kanskje etter Schrems 2-dommen, så ble det faktisk forbudt å bruke amerikanske løsninger som Google, Facebook, Microsoft og så videre. Det endret seg når de fikk på plass den såkalte Data Privacy Framework, når den kom på plass, og den kom ganske fort, fordi at det var jo en krise i samarbeid mellom USA og EU. Så etter at DPF var på plass, så kunne man fortsette som før, men nå skjer jo kanskje ting med Trump. Han har flagget at han ønsker å gå inn og se på overvåkningslovgivningen, og hvis han skjerper inn den, så kommer da dette i spill med at USA et godkjent tredjeland. Kanskje Trump endrer slik at EU ikke lenger kan se på USA som et godkjent tredjeland. Det første som kommer til å skje da, at det kommer til å bli en del oppslag i media om Google Analytics tillatt. Om man ønsker å unngå den situasjonen, så finnes det et alternativ som heter Pivik Pro. Cortex en forhandler av Pivik Pro. Pivik Pro utviklet og driftes i EU, har personvern som en grunnleggende funksjonalitet tvers gjennom løsningen, og Pivik Pro kommer aldri i nyhetene som en mulig tvilsom analytics-løsning. Kontakt meg gjerne om dere ønsker å vite mer om Pivik Pro, eller så kan dere henge med. Vi planlegger et webinar om Pivik Pro i første del av 2025. Yes. Og Jan Morten, før vi lige går til konklusionen her, jeg har en lille sjov ting apropos med Pivik Pro og Data Privacy Framework, fordi det fyldte også rigtig meget af Danmark, da der var lavet med den aftale. Og jeg kan huske, at jeg selv stod og anbefalede, da jeg sad på Digital Marketing Bureau, at nu Google Analytics formentlig ulovlig i Danmark i noget tid. Vi bliver nødt til at finde alternativ, og der var Pivik Pro jo en af de meget få værktøjer, vi kunne stå og anbefale, fordi som du rigtigt siger det her med, det ligger i EU, så det går fuldstændig udenom den her problemstilling. Og siden kan jeg se, at jeg har stået og anbefalet det dengang. Der det jo udviklet sig helt vildt, det produkt, og er kommet meget mere lige meget af det funktionalitet, vi ser i mange af de andre store analytics-værktøjer. Så det bare, altså du vil jo heller ikke stå og snakke om det i dag som partner, hvis du føler, at der var bedre alternativer. Så det gør mig egentlig kun glad at bare høre det i dag. Nå, i hvert fald, Jan Morten, vi skal til opsummeringen herfra, fordi vi er i vejs ende. Fordi kort fortæl, Jan Morten, hvis vi lige kigger på den opsummering, hvad vi egentlig har lært. Du skal selvfølgelig sætte et godt Google-certified content management platform op, hvis du ikke allerede har en, og sikre dig, at den lever op til de nye norske cookie-regler. Og det gør du ved at sikre dig, at du følger de her EU-cookie-regler, som vi har gennemgået i dag. Og så skal du selvfølgelig også, gør du meget, vores kraftigste anbefaling, Jan Morten til jeg, som du også samtidig sikret, og du får så meget data, som du kan igennem din annoncering. Særligt Google, sætte Google Consent Mode V2 op. Det er sådan set det allervigtigste herfra, hvad du skal gøre hjem og gøre nu. Og Jan Morten, jeg ved, I har jo rigtig meget, mange alternativer, og helt rigtigt også med Matomo. Det er faktisk også det er også et glimrende værktøj.
Så herfra til sidst, hvis der er nogen af jer, der sidder hos et bureau eller er konsulenter derude, jamen så kan du faktisk blive partner med os, ligesom Jan Morten og CoreTrick også er. Man kan gå ind på den her hjemmeside, cookinginformation.com/partners, og læse mere, og så får man faktisk et lille kickback også, for hver gang man referrer et cookie-banner på vegne af Cookie Information. Så det er jo en lille rar pengestrøm, hvis det er, udover at man selvfølgelig har den fordel, at man får en masse ekstra hjælp og sparring for os af. Så Jan Morten, til sidst her, vi har set 14 dages free trial, det ved I godt, at I kan lave til cookie-banneret. Alternativt kontakt Jan Morten, hvis I gerne vil have hjælp til at sætte Cookie Information op. Og Jan Morten, ja, I er ved at være ved vejs ende på det her webinar. Jeg zoomer lige ud til os her, fordi ja, det er jo ret spændende med den her norske e-kom-lov, og om det bliver først i jul, eller hvad det gør. Men det tyder noget måske på. Men altså, Jan Morten, vi følger jo selvfølgelig meget med, du og jeg kommer helt sikkert til at dele på LinkedIn, hvis jeg spotter på, at nu hører vi altså fra Norge, at nu sker det allerede 1. januar faktisk. Men Jan Morten, vi har jo også en anbefaling helt lavpraktisk, der hedder, at hellere få styr på at leve op til de norske cookie-regler nu. Få sat cookie-bandet op nu, sådan at når den norske e-kom-lov så kommer, jamen så har du styr på det allerede. Det er vel nok et råd, man kan give herfra. Ja, jeg tror det. Og det å ha et cookie-banner signaliserer jo også at man tar personvern på alvor. Og vi ser jo utviklingen er veldig tydelig. Altså, den vanlige mann i gata, for å bruke det begrepet, har en vesentlig høyere bevissthet rundt personvern nå enn tidligere. Og vi ser det veldig tydelig. For 3-4 år siden, så på et cookie-banner så hadde man typisk 95% samtykkerate. Nå detter det ned mot 70%, et eller annet sted mellom 70 og 75% i gjennomsnitt er det vi ser i Norge nå. Så det går jevnt og trutt ned måned for måned. Helt klart. Og ellers, Jan Morten, afsluttende bemærkning herfra, det er, hvis man har lyst til, altså uanset om man gerne vil tale cookie information og cookie banner med du og jeg, Jan Morten, live, vi har bare for hjælp i sidste ende. Så I er meget velkomne til at lige nu gå på linkedin.com, connecte med mig. Mit navn står her også, Lars Krab Olesen. Hvis I lige skulle have et lille spørgsmål efter webinaret, stil endelig gerne, jeg vil så gerne hjælpe. Og jeg er sikker på, Jan Morten, det samme gælder for dig, ikke? Altså hvis der er nogen af jer, der har et spørgsmål til det her, eller noget andet omkring digital markedsføring, eller hjemmeside, det ene eller det andet, Jan Morten, så er jeg sikker på, hvis I lige går ind og connecter så med mig og Jan Morten, så vil jeg bare elske, altså jeg er også meget udadvendt, jeg elsker at følge med hos nogle andre mennesker og marketingfolk, og hvad jer der er med derude er, så jeg vil hellere gerne connecte og følge lidt med hos jer også, fordi vi lærer jo alle sammen noget af hinanden, ligesom jeg også lærte noget, Jan Morten, da vi begyndte at snakke om det her sammen. Fordi det er gået ret hurtigt. Ja, ta gjerne kontakt, og vi er opptatt av å hjelpe kundene våre til å få høyest mulig samtykkerate, få best mulig datagrunnlag for å drive digital markedsføring. Det er derfor vi også har trukket inn litt om Pivik Pro. Vi skal si mye mer om det senere, men Pivik Pro har en del veldig gode resultater i forhold til å øke antall records som kommer inn i analysebasen. Præcis. Og da kan man forebygge litt det fallet i samtykkerate som man får som følge av den nye e-kom-loven. Yes. Thor har et ret godt spørgsmål i forhold til Cookie Informations cookie-banner, i forhold til de to templates, ORLE V2 og Google Consent V2, er de opdateret, som de er i dag? Jamen, jeg vil anbefale, Jan Thor, i forhold til, hvilke templates skal du køre? Hvis det var mig, der skulle bruge bare en af templatesene i dag, så vil jeg helt klart køre enten med Google Consent V2 ORLE-templaten, eller ORLE V3 Google Consent templaten. Og grunden til, at jeg vil gøre det, det er, at i de templates, hvis du har sat Consent V2 op, som du burde have gjort, så der linker du helt automatisk til Googles Business Data Responsibility Site. Og det er faktisk et krav for Google, og det står der altså i Use Consent Policy, om at du linker til den her policy. Indtil for nylig også, Jan Morten, der sagde Google, at der skulle det fremgå i det allerforreste lag cookie-banneret. Og for nylig har jeg faktisk lige fået bekræftelse på, at det er okay at lægge det link i anden lag af cookie-banneret. Og der sker jo hele tiden opdateringer, og det er jo også derfor, Jan Morten, vi for eksempel står og holder webinarer, ikke? Der sker vildt meget på det her marked. Og også i vores produkt selvfølgelig, vi taler med jurister, vi taler med partner, vi taler med altså datatilsynene, alle mulige, for ligesom at sikre, at cookie-banneret og det vi også tilbyder, ligesom lever op til alle de regler, de forskellige instanser har, som er relevant for alle vores kunder og dermed virksomheder.
Yep. Vi har et spørsmål fra Nina her. Gjelder det flere domener? Jeg er litt usikker på, men jeg kan svare fra et par vinkler. Det ene er at selvfølgelig kan man kan sette opp flere domener, og da kan man også bruke noe som heter shared consent, som er ganske interessant. For hvis man har flere domener, så setter vi opp det som heter shared consent, som gjør at brukeren kun behøver å gi samtykke på en av domenene, og så har man gitt samtykke på alle. Når det gjelder prisene våre, så gjelder det i utgangspunktet for ett domene. Hvis man har flere domener, så vil man måtte betale scanning per domene, men implementeringsprisen blir en annen. Har man 2 domener, så er det ikke 7000 ganger 2, men vi må se litt hvor like er domenene, så da gir vi et individuelt tilbud på det. Check. Med det sagt, Jan Morten, vi er jo ved at være ved vejs ende. Som sagt, hvis nogen af jer skulle have nogle spørgsmål på falderebet, så endelig skriv til mig, Lars Krab Olesen. Find mig på LinkedIn, connect gerne og skriv til mig. Og det samme med Jan Morten. Gå på LinkedIn.com, find Jan Morten Andersen, connect, og så skriv endelig. Vi vil så gerne hjælpe jer. Altså det er i sidste ende også bare det hele handler om. Med det sagt, Jan Morten, har du lige et afsluttende ord på falderebet, inden vi siger tak for i dag? Nei, si det. Jeg vil bare si at vi følger opp dette videre. Vi kommer til å publisere på kortrekk.no, også på LinkedIn, etter hvert som vi vet mer om når implementeringen skjer, og hvis det dukker opp nyheter. Vi vet at GDPR, personvern, er viktig for kundene våre. Derfor så legger vi litt trykk på det her og sørger for å informere kundene løpende om hva som faktisk foregår. For vi ønsker å være en ansvarlig leverandør, og da er dette viktig. Selv om man mister noe mulighet for digital markedsføring. Men sånn er det bare. Sådan er det bare. Ja. Der er det jo så, vi må gøre det så godt vi kan i forhold til, kan vi få det data på en anden måde, på en compliant måde, eller noget af det, og det data til. Det gode er jo så nu, at det gælder for alle norske virksomheder, den her nye e-com-lov, i stedet for, at det bare var dem, der ikke blev opdaget. Det er jo det, der er ret rart egentlig, når vi alle er på samme spilbane. Med det, jeg håber, I tog en masse mere herfra i dag, ellers så endelig skriv til mig, Jan Morten, for vi igen vil bare så gerne have, at vi alle sammen er med på det her og forstår det. Og Jan Morten, jeg må heller lige skynde mig at sige, slidesene bliver sendt ud efter webinaret. Vi gør optagelsen af det her webinar også. Jeg skal lige gøre en opfølgningsmail klar til jer, og så allersenest en gang i morgen, der kommer der en lille mail fra mig. Og tusind tak, fordi I vil se med. Tak fordi, Jan Morten, du havde lyst til at komme og også lige sætte os ind i, hvordan det ser ud på den anden side af bordet. Det har virkelig været en fornøjelse herfra i hvert fald. Jeg har hygget mig og har haft det godt ved. Dejligt. Hyggelig. Okay, da takker vi. Tak for alle deltakerne. Vi lukker lige så stille ned for webinaret for i dag. Tusind tak, fordi I var med. Ha' en rigtig dejlig